LED, også kaldet sparepæren, er verdens hidtil billigste, bedste og mest miljøvenlige lyspære. Men hvilke ulemper har LED-pæren egentlig? Tager man for eksempel København som en større by med masser af udendørs lys, mest lygtepæle med LED-pærer i, er det bevist, at LED-pæren gør nattehimlen lysere, fordi at lygtepælens lys ikke kun lyser ned i jorden, men op i skyerne, som modtager LED-lys og lyser himlen op. Indtil videre er København blevet 18 gange lysere. Det hindrer mange i at sove, så man vil nu prøve at udskifte lygtepælens pærer ud med de gamle og oprindelige glødepærer, som ikke har samme effekt. Dermed gør man det modsatte for at få den rigtige farve tilbage på nattehimlen. Slut.